Jeg har valgt emnet burakumin. Hvad er en burakumin? Burakumin, Eta eller Village People er alle navne fra den samme gruppe af udstødte mennesker, som hører til i bunden af det japanske samfund. Denne gruppe mennesker er historisk set udstødt på grund af deres beskæftigelsesform. Burakuminer anses i det japanske samfund for at være meget urene, da de arbejder med død. De kan være bedemænd, slagtere eller arbejde i lighuse. I gamle dage kunne de også være bødler. Folk af burakumin status levede og lever stadigvæk i deres egne små landsbyer og ghettoer. Og det karakteristiske ved disse boligområder er, at de ofte falder hen i slum. Der er i dag i Japan talt op til 892.751 mennesker med burakumin-status. Begrebets historiske oprindelse. Burakumin stammer fra udtrykket buraku, som er meget gammelt og betyder land eller landsby. Denne befolkningsgruppe opstod for mange hundrede år siden, da det japanske samfund begyndte at dele sig op. Allerede dengang var der folk, der faldt uden for normen på grund af det job, de havde. Derved opstod begrebet Eta. I 1859 blev det bestemt af Shimazaki Toson i en retssag, at mennesker med burakumin eller Eta-status kun var en 7/del så meget værd som normale mennesker. Samfundet var nu delt op i hierarki, hvor burakumin lå helt nede i bunden. Denne folkegruppe var så udstødt, at de ikke engang var med i skattesystemet. Dette system blev opgjort i ris, og da folk af burakumin status efter lov ikke måtte dyrke ris, faldt de helt udenfor. Men disse mange års arbejde inden for det samme område har givet dem nogle klare konkurrencemæssige fordele. De har udviklet sig til at være nogle dygtige håndværkere, og evnerne er gået videre fra generation til generation. Dette har skabt nærmest monopollignende tilstande på nogle markeder, og derved opnår folk af burakumin status store rigdomme. De sociale konsekvenser. Det er meget socialt hårdt at være burakumin, og diskriminationen er hård. Det vil næsten være umuligt for en burakumin at gifte sig op i et højere samfundslag, da ingen velstående familier ønsker et urent medlem, fordi de derved vil tabe ansigt. Det er også meget svært for en burakumin med gode kvalifikationer at få et godt job uden for burakumin-arbejdsområderne, da de simpelthen vil få afslag ved jobsamtalen på grund af deres baggrund. På grund af disse samfundsforhold er slægtsforskning blevet forbudt ved lov i Japan. Den japanske mafia, Yakuza, består af helt op til 70% mennesker med burakumin-baggrund. Det er på ingen måde med til at give dem et bedre ry. Og spørger man ældre japanere, vil det sætte udtrykket burakumin lig med kriminel.